I denne video vil jeg forklare, hvordan du opdaterer dine kortoplysninger på dit betalingskort. Du starter med at logge ind på din profil. Til venstre på din profil på Medlemsservice kan du se, at der står Økonomi. Klik på Skift kort, efter du bliver guidet gennem tilmeldingen af et andet betalingskort. Herefter kan du se og læse betalingsbetingelserne. I bunden af siden kan du acceptere betalingsbetingelserne og trykke Registrer kort. Så er det bare at indtaste kortoplysningerne. Det kan være nødvendigt at opdatere kortoplysninger på betalingskortet, hvis dit kort er udløbet, eller du af anden grund har fået en nyt kort. Det nye kort skal registreres for, at den automatiske betaling fortsætter. Du kan også afmelde et betalingskort ved at trykke på Annuller kort og efterfølgende bekræfte ved at trykke på afmeld kort.